gutter har jeg klar til mukbang stream. Det der sker i dag, okay? Vi skal mukbang i dag. Jeg har alle mine gutter med mig i dag. Skal vi have intro dig? Så. Mit navn er Leonard. Jeg hedder Big Boy Baby BB. Mit navn er Taj. Kort for Taj Mahal. Jeg skal gerne bare tænke på det. Jeg hedder Alfred, jeg er 16 år. Hvem er det, der siger, jeg lignede en fucking idiot? Hvem tjener til det? Nej. Bro, styr dig selv, altså. Siger det, vi klar? Nej, gør det så oplyst. Er vi klar til at bestille noget mærken her? Og jeg skal lige have godt. Nå, hvem skrev Lucky? Jeg kan mærke, der stinker ind på det der. Okay. Bro, hvem skrev, kan Ebbe ikke gå already? Bro, jeg kan ikke engang læse chatten, den går så hurtigt, altså. En times levering, bro. Er du hvem op? Er du hvem op, bro? Skal det ud, eller hvad? Ja. Med al respekt, min mobile pay virker ikke. Jeg skal nok få... Billy, jeg har et... Er det et nummer, Alfred, så jeg lige kan anmode dig? Jamen, min mobile pay virker ikke, det jeg siger. Jeg skal nok få det tekst, det mor siger nok siger. Stilhed før stormen. Ja, før McDonald's. Stilhed før McDonald's. Shit. 3, 2, 1. Sat til... Bro, hvorfor er den sat til fucking Carl Jacobsen vej, Ebbe? Sat til den forkerte vej, Ebbe. Vi er nødt til at skole. Den bliver leveret til byens skole. Det er en, der skriver i chat, hvorfor lugter Taj så meget butter chicken? Somebody say, just eating down. Eating down. Hvad fuck er det her? Friland består. Stuen i mit hjem. Vi skal have... Er det rigtigt, Rasmus Kiel er droppet? Jeg tror, Rasmus Kiel er droppet. Nej, Rasmus Kiel er droppet. Real American. Nej, mere er det. Jeg ved ikke, om vi er klar. Vores honest reaktioner. Lad os bare... Vi kender ikke vejen frem. Men Rasmus Kiel. 3, 2, 1, go. Vent, hvad? Og jeg gør lige det. Det er Kajsen, det skal vi gøre det bare. Det der ting. Hørte I, hvad han sagde? Hørte I, hvad han sagde? Hvad sagde han? Find det rigtigst. Jeg kan ikke se det, Johan. Gutter, er det rigtigt Mozart, der droppet med? Nej, mor han ikke lever det. Det er lige meget, Rasmus. Du finder altid ud af, præcis hvad der skal til. Okay. Han vil have hendes øjne. Han vil have hendes øjne. Nej, øjne. Okay, så chat, bro. Der er ikke nogen, der vil have hendes øjne. Det er fucking grusomt. Det han mener ikke, det er, han mener, at han vil have, at hun holder øje og kigger på ham. I stedet for selve øjnene. Det er fucking godt til. Skud. Jeg tror bare, han mente øjnene. Ja, det er det. Kapsel er også ikke så Nej. Okay, sang. Brug lidt tid på den. Se om du vil. Chat, der er hermed 16 minutter til vores mad kommer. Bro. Chat, er vi klar? Hvad en buller har du også? Den her... Lad os lige tjekke creditsene på den sang. Hvem er der med til at lave den sang? Folk fanger ikke noget. 14.000 kroner for en computer. 400? Wow! Det har du ikke sagt noget. Jeg er gamer. Men må jeg spørge? Skud til Atle. Skud fucking Atle og William for at producere der banger beat. Okay. Sometimes people will come into your life just for that. Is it just me, or is his helmet just a little bit defective in the safety department? Jeg blev spillet i øret, bro. Det var tomt. Jeg lever stadigvæk, lever. Please steal this the next time Hello YouTube. How you doing today, everybody? Listen, I'm gonna do a video Try not to cringe. on Yeah, this show. how to
pickled Pepsi at home. Bro, det er de der personer, der ikke er med at levere vores mad, by the way. Fordi hun er sort eller hvad? Nej, det er fordi hun arbejder. Hvorfor er det seriøst? Hvorfor er han så... Bro, hvorfor kan han ikke cykle? It's the 1, 2, 3. I'll cut down your Christmas Åh, det er tree. koldt, det der. I'm gonna take this flow. Nej. Bro, det var sgu da det der, jeg gjorde i Sakkop i går. Det skulle da... Loki. Det var fucking accurate. That's crazy though. Den er jo ikke lavet af de... Bro, det er stadig en shovel, bro. Hey yo, stand up, Alfred, stand up, stand up. Ja. Der er ingen grund til, at jeg ikke gider at finde sammen. Vi ved det altså. Nå, på den måde. Ej, hvordan? Er det ikke engang en Ender Dragon i real life? Nej, du ved godt, det er fordi, at bro, de er i gang med at lave det, bro. Real life prøver at lave det for mig. Ja, okay. Jeg tror, det er for 12 minutter. Jeg hørte noget over. Køb McDonald's burger. What? Men hvad? Hvordan gør han det? Og han fik også lige en handske på. Minus 1 minutter til levering. Den må jeg lige... Never have I ever listened to rock music. Yeah, put it down. I listen to King Von. Got it. Drop on that like never have I ever listened. Bro, det er Det kommer ikke om 4 minutter. Nej, bro. Vi er heldige, hvis maden kommer. Okay, lige Jo, så er der sådan noget, så ringer de til kureren. Nej, det er sådan... Jeg tør ikke lægge mig ned, fordi jeg ved, jeg falder i søvn. Ja, det er bare at sætte dig op, ikke? Det burde ikke være så svært at levere mad. Billede du en drøm? Billede du en drøm? Men maden kommer ikke, bro. Bro, lad mig give op sådan der. Det er okay rigtigt. Okay, Travlt i McDonald's. hvordan kan der være travlt klokken kvart i 3? Det er lukket nu. Nej! Okay, jeg kan lige se det. Kom on, prøv at se! Han kommer fremad. Please. Ej! Okay, bro, vi får vores mad. Efter hvad? En halvanden time. Nej, når jeg kommer tilbage til, så har vi maden. Prøv at se. Altså, at this point, jeg kan ikke huske, hvad jeg bestilte. McDonald's. Nå ja. Bro, Ebbe. Du er det bare. Fuck. Oh my god. Der er folk købt. Jeg fik det samme som Asger. Jeg putter pomfriderne i posen, bro. Putter ikke pomfriderne i posen. 17 år. Ej. Nej, hvor er de kolde og tørre på. Okay, så der er det en... Er det min? Altså, det er købt en big taste bacon. Ja. Jeg har også. Jeg købte en big taste bacon. Jamen, jeg skulle bare lige forstå. Er der ikke andet? Jeg købte en stor mellem big taste bacon. Og hvad med vores drikkevarer? Ja. Hvorfor ikke er den sidste big taste bacon? Ja, det forstår jeg heller ikke. Nej, har vi en kvartal? Ja. Kan vi ikke se, hvad vi har bestilt? Det er ikke de her spændende. Fuck! Nej. Jo. Jeg købte en big taste Nej, jeg har også sendt ham. Der er sket en fejl, Thijs. 126 kroner. 2 big tasty cheeseburger. Nej, Thijs. Nej. Mors, jeg var... Det gik ikke. Jeg kan ikke lige så det her. Vi får Ja, hvorfor? Fordi... Nej, det er faktisk for mig, det her jo. Nej, Det sagde du gjorde. Men Ebbe, sådan den fucking handicappede ged, han købte ikke en selv. Så tager du på alle forbryderne. Nej, man. Vi er nødt til Jeg at... kan 126 kroner for ad. Altså, er det bare fordi vi ikke har bestilt det, eller hvad? Jeg ved det ikke, tak. Der er ikke noget spejl. Det er ikke som cola. Din bestilling kommer ikke med. Ej, jeg betaler det. Det vil jeg sige, at Karl ikke har fået noget. Præcis. Bro, Nej, du skal have penge tilbage, bro. jamen, for han skal have sine penge tilbage. Ja, inden har det. Hvor der er et sugerør, bro. Mors, du skal have Han lige rundt. Kan vi ikke bare bestille en gang til? Jo. Altså, og hvis Loki, så vil Loki heller bare sætte, ikke? Du er nødt til at skrive til support og sige, Ja, at du ikke har du kan stå ikke og... må du skulle selv teste ind.
Også i morgen. Altså, Men- alle testede deres egne. Nå, så det er Tarsis. Nej, jeg sagde efter jeg havde Big Test, så trykkede jeg ind, og så lagde jeg mig til at sove. Er det ikke Rasmus' start, der blev spist alkohol? Jo, altså. Rasmus Jeg var den første. Ja, Rasmus Nej, jeg ser Ebbe taste min ind, og jeg så det. Mor, check nu. Hvor jeg så min. Vi tastede ind. Hvor det så jeg. Det er ikke Rasmus' det her. Og jeg siger, Der skete en fejl i in the process of. Ja, mennesker. sådan er det med mukbang stream. Ja. Hvad? Du kan godt finde det. Thijs, Du får en god med det her. Du skal lukke lige herover, så det Du kan bare gøre nu der bismillah. Nej, han smager deres fucking godt. Så Thijs Bro, sin mors, det her ikke er den værste mukbang stream nogensinde. Altså, det er sådan, det er ikke engang, altså det værste mareridt, altså sådan der. Halvanden time, og så er jeg ikke engang. Og så får jeg ikke engang min fucking mad. At jeg der siddet og ventet i så fucking lang tid. Det er Ebbe's fejl, bro. Det er ikke deres fejl. Jeg elsker, når jeg kan få min fucking mad. Okay. Nej, du er sjov, Rulli. Ja, bro. Men det var forestillet, at du ikke havde fået din mad Det længere. er bare content, det er bare content. Siger jeg, mens jeg spiser pomfritter, bro. Har Thijs på det? Nej, Jeg har ikke fået noget af din arter, altså sådan der. altså, mener du det der? Vi er bildet ud der. Fuck, jeg er under tørsten nu, holy shit. Nej, Nej, det er bare, det er fair nok, det er fair nok, altså sådan der. Men, nej, jeg er ikke noget sejt, altså. Nej, jeg får ikke engang være nedere, men vi kan vel alle godt se, at det er en lidt sjov situation. Ja, det er sådan lidt sjovt. Vi sidder ved en halvanden time. Ja, præcis. Jeg klæder. Med al respekt, det er faktisk ret content, at Thijs. Fuck rundt ham. Må jeg få et sip? Ja, men det er min. Må jeg få et fucking sip, Nej, bro. altså? Du der, jeg fucking giv mig et sip. må give drengen. Og så griner du bare af mig. Jeg har lige brugt 30 kroner på den fucking søde, mand. Giv mig et sip, altså. 30 kroner bare. Lad være med at fucking fedt, mand. Du er streamet så i gang med lige at Hallo, Hvad må røre ved mig? Oh shit. Jeg skal på styr, jeg skal. Oh shit. Nej. Jeg havde bare tænkt mig, at der er motivation. Hvis du bare bliver ved med at vente, lige meget hvor lang tid der er gået, der kan gå sekunder, der kan gå dage, der kan gå år. Hvis du bare venter i nok tid, så vil det altid komme. Ja, det var sgu lukke mit take, vel? Jeg ved ikke sjov i dag, ikke? Han er så klundet. Så ses. Ses. Nej, jeg skal sige faktisk ikke. Hallo, vi ses. Vi ses. Guys. Okay, så er det gået nu, det kan vi faktisk sådan der. Lave stream. Ja. Tak fordi I råder op efter mit McDonald's. Vi ses, Leo. Ses godt. Og tak for stream, bro. Tak for at komme på stream. Det var en fornøjelse. Du overvejer overnat i Gunnar-kirken. Så efter en lang stream vil jeg bare sige fornøjelse. Ja, det er fandme noget fornøjelse. Det er altså totalt fail. Vi har grint, vi har ret. Vi har spist. Taj, han går kan gå sult i sengen. Ja. Ej, fucking nederen for ham, bro. Det er fandme noget vildt, bro. Vi startede den her stream i håb om, at vi bare skulle hygge og spise. Det har været alt muligt. Det har været meget mere. Vi endte med en sidste quote til at give seerne en lille motivation. Du skal ikke presse for hårdt. Fordi at til sidst ender det med at springe. Du skal kunne ligesom styre, hvor meget du ligesom giver. Livet handler ikke om at kunne rush det og så i en slutning. Det handler om i sidste ende undervejs. Hvad har du gjort undervejs? Præcis. Hvordan du har fået. Sidst, ja. Ses.